Så. Jeg gætter på, at Tobias han rører bolden. Tobias han er næsten stukket afsted, er han ikke det? Lige om lidt, så Tobias han flyver bare igennem vandet. Han svømmer hele tiden. Bare hop til åben. Bare hop ned i vandet. God ved jer. Ikke synge. Synger du? Ja, jeg synger fucking meget. Altså Tobias, kender du den ikke? Men Tasha, hun vil gerne hente den jo. Gør noget til at bevise det nu. Det er jo den, der først har bolden derude. Men Tasha, hun vil gerne hente den, så hun har lov til det. Jeg står klar bare sådan, hvis hun ikke gider alligevel, så er jeg klar. Så er det brystsvømning. Okay. Du sejler, Natasha, kom så! Du har fandme ikke Svøm, begynd at svømme! Der er ikke en dybt, skal der er nogen dybt for helvede! Ja, der er. Så Tone, nu mister du din chokolade. Det er pisse irriterende, det der. Jeg havde hoppet i. Jeg skulle hoppe. Hvor du sej, Natasha! Du er sej, Natasha. Hvor de holder det vand her. Så er jeg slet pindende nu, når jeg er i gang. Værsgo, Jens, kom lige! Skyder den i igen, så? Okay. Nej, gør du bare. Hvad siger du, Natasha? Hvad siger du? Var der bund hele vejen?